for helvede, er de tændt? Jeg filmer for fanden. Er de tændt? Ja, kan du se det røde lys? Okay. Jesus. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor jeg og min far vil prøve for, hvor jeg og min far vil prøve at forberede noget med til jer. 20 sekunder, please. Stop mig, Christian. Undskyld, far. I'm sorry. Er du glad for at være tilbage på kanalen igen? Ja. Yeah. Okay. Nej, jeg har været travl med kvinder. Jeg har været på Facebook for at spørge, hvad I gerne vil have, vi skulle lave i dag. En af jer foreslog, at vi skulle lave lasagne, og det har vi allerede prøvet. Det har vi allerede prøvet. Hold blæk! Du vil lige spørge. Undskyld. Jeg kan ikke snakke ordentligt dansk, undskyld. Hallo? Jeg skal lige tjekke, hvad jeg skal sige, for fanden. Så. Okay. Og så var det en af jer, der skrev, der er din far, det kommer til at gå galt. Tak for tilliden. Den vi valgte at tage, det var bøf med bearnaisesauce og pomfritter. Har du styr på, hvad vi skal gøre? Nej. Først og fremmest, så skal vi forvarme ovnen. Det skulle være lige til at overkomme det her for os. Hvad fanden er det, man skal vælge her? Vi tager bare den her. Så skal vi have fat i en stor brædepande. Ja, men hvorfor? Det ved jeg ikke. Det står der bare, vi skal bruge. Okay, så hvad sker nu? Du skal finde en stor brædepande. Ja, jeg ved ikke, hvad for en. Jeg ved ikke, hvad en brædepande er. Det er lige gået op for mig, at jeg skulle have købt kartoffelbåde. Og ikke almindelige kartofler, hvilket forresten er de billige, fordi ja. Så vi skal ikke bruge en pande alligevel, fordi det kommer til at se lidt dumt ud med det der. Men hvis vi skal bruge en gryde, hvorfor fanden beder de jer så om at tænde ovnen? Fordi det er en fandme fjols. Hvad er det, jeg gør? Jeg følger bare det, der står i opskriften. Høft, det er din svin. Kom her! Hvad så? De skal være skavlske. De skal skæres. Skæres. Ind i pande, skæres færdig. Okay, hvad med at du bare overtager så? Jeg tror, jeg skærer, men jeg ved ikke, hvad er det for noget? Hvad er det for noget snus? Jeg har altså betalt penge for det her. Nej, Christian! Hvad nu? Og vi lige købe den? Ja. Det er fandme løgn. Det er fandme! Hvor er her? Netto! Crap! Jeg savner min mor. Jeg hedder at lave mad. Christian! Ja? Hvad fanden laver du, mand? Og jeg laver kartofler her, hele linjen. Jeg var bare lige ved at... Jeg var bare ved at filme udsigten. Ja, udsigten. Jeg skal nok vise dig en udsigten. Kalder du det der pomfritter? Christian, du er min søn. Er det rigtigt? Jo. Hold din kæft! Far, du ved godt, den sidste køkkenvideo, vi lavede, den fik 10.000 views. Det er sundt. Vi har altid færdiglavet pomfritter og frikadeller herinde, hvis det... Nu går helt galt. Jeg får alt det nemme arbejde. Film for helvede, er de tændt? Jeg filmer for fanden. Er de tændt? Ja, kan du se det røde lys? Jesus Christ. Den der kartoffel, Christian. Ja. Det var egentlig meningen, vi skulle have puttet estragon i vores bearnaisesauce, men vi kunne ikke finde det, så vi putter oregano i stedet for. Er det ikke meningen, at olien skal på panden først? Yes! Okay, det er det. Det var jeg ikke. Hvad fanden der sker? Jeg har slukket den. Det hjælper ikke så meget. Nå, jeg skal lige tage den, fordi alle mennesker udenfor, de siger, nej, det er fandme forkert. Hvad du laver? Men lige nu, jeg skal spise den. Det er dig, jeg skal spise den. Hvad du laver? Jeg har ikke set den, gør jeg. Jeg har bare puttet peber på og stoppet over af, men så svært er det da heller ikke, for helvede. Rolig. Så har du gået rent i dag? Ja, det har jeg. Okay. Jeg har forresten glemt at vaske fingre. Okay. Det er okay, Christian. Men jeg skal ikke spise. Altså, tag din hvad hedder den? Er det teske eller gaffel? En teske til at hakke en fucking bøf med? Ej, hold din kæft. Altså, tag den af. Ja. Og så ind i spand. Ja, det hele i en gang? Det hele på en gang. Hvad fanden? Hvad? Er det bedre? Nå, så vil du stege det, og så former du det bagefter. Men der er én problem, Christian. Prøv at kigge på den. Kig på den. Hvad er der galt med det? Ja, kig under den der. Nå ja, der er ikke noget olie, det er rigtigt. Nej! Kig under den der kød. Nå, der er et stykke papir. Ja! Yeah. I didn't fucking know! Kan man ikke bare forme bøfferne først, og så stege det? Prøv nok. Ja, se, ja. Ja, okay. Jeg er ikke helt dum, vel? Okay. Men ved du, det er fint nok, vi gør det bare på din måde. Vi steger hele bøffen først, yeah, og så stein. Former vi det bagefter. Nu er det så meningen, at vi vil prøve at lave den her lækre bearnaisesauce, hvor det kræves, at vi skal bruge hvidvin. Det havde vi ikke råd til. Vi skulle bruge estragon. Det kunne vi ikke finde. Men peber, det har vi. Så der ender i hvert fald noget peber i den der fucking bearnaisesauce. Hvis vi ikke tager til Netto engang, det gider jeg bare med. Så vi ender simpelthen med at skulle koge en blanding af peber lige nu. Hvor kæft, hvad sker med den her? Netto! Du har garanteret at den stå ved siden af ovnen, din spade. Verdens første bearnaisesauce lavet med oregano. Det her, det er da den smukkeste oregano... Nej, ikke oreganosauce. Bearnaisesauce, du nogensinde har set. Er det så slemt derovre?
Så vores bøf og bearnaisesovs er blevet således så rolig, ikke? Shut up! Det her, det er så vores bøf og bearnaisesovs, vi har blandet sammen i en. Yeah. Men pomfritterne ligner sådan nogenlunde, tænker jeg. Ved du hvad? Den går faktisk an. Jeg er helt ude. Wow. Så prøver vi bearnaisesovsen og bøffen. Fuck, det var varmt. Yes, jeg har lige lavet den, Christian. Det smager, det er sådan en blanding mellem æg og bøf. Jeg kan overhovedet ikke smage bearnaisesovsen. Hvad har vi lavet forkert? Det ved jeg sgu da ikke, vi havde. Så har vi jo nok gjort det rigtigt, hvis jeg vidste det, ikke? Vi kan ikke lave mad. Det er så simpelt. Svaret er så simpelt. Vi kan ikke lave mad. Vi skal nok lave den. Ikke den gang. Nej, det gik ikke denne gang. Nej. Ja, jeg skal ikke give op, Christian. Vi kan prøve at lave boller og kakao næste gang. Boller? Jeg får hver dag. Nu er det din tur, far. Ja, hvad? Nej, jeg kan ikke spise lige. Jo, kom nu. Nej. Hallo. Vi gør det her som et team. Hvad du prøver først? Bøften og bearnaisesovsen? Den der bearnaisesovsen. Ja. Ja, jeg prøver. Tror du, jeg er dum eller sådan noget? Jeg kan godt se, at du ikke spiser det. Og kartoffel, det smager godt. Jeg ved godt, jeg har smagt. Ja. Jamen, vi takker af for denne gang, drenge. Jeg bliver lige hængende, fordi så kan I nemlig se, når Ravner han ser, hvad vi har lavet. Husk at smide videoen et like, hvis I godt kunne lide den, og del med jeres venner og abonner for flere, for flere videoer i fremtiden. Husk! Vi skal nok lave god mad næste gang. Ja, det siger vi jo altid. Husk også at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, vi skal lave næste gang. Og I må også gerne kommentere på, hvordan I føler, det gik den her gang. Selvom jeg nok ved, hvad I har tænkt jer at skrive. So, Ragnar, don't laugh. Wish me luck and have 112 on speed dial, please. I know you're gonna laugh. I can tell from here you're laughing, mate. I got a feeling he doesn't like my food.